Oprettelsen af det første andelsslagteri i Horsens i 1887 bliver startskuddet til en udvikling, der kommer til at præge dansk landbrug. I løbet af de næste tre år opretter bønderne hele 14 nye andelsslagterier. Danish Bacon Company begynder i år 1900 at eksportere bacon til Storbritannien, og Danmark bliver hurtigt briternes vigtigste leverandør. Tidens lave kornpriser får mange landmænd til at producere svin. Skiftet fra den urgamle hjemmeslagtning af husdyr til fællesslagtning sker hurtigt og forandrer landbruget. Som dreng blev jeg af og til sendt op på slagteriet for at hente svinefedt til min fars forretning. Der var noget skræmmende ved det hele. Mænd med store træsko og gamasjer af øjelskin, blodpletter og ikke mindst hylene fra grisene, som blev slagtet. I 1930 er andelsslagterierne stadig en virksomhedsform i vækst. Men antallet er ikke eksploderet på samme måde som for eksempel andelsmejerierne. Dette skyldes, at i modsætning til mejerierne, så har andelsslagterierne fra starten en velorganiseret modstander i den private slagteriindustri, der giver dem kamp til stregen, og kun lidt efter lidt vinder de andelsbaserede slagterier frem. Drivkraften er, som altid, de danske svineavlere, der ser en økonomisk fordel i at investere i deres eget lokale slagteri, som de kan levere deres svin til med større fortjeneste. Men udover den hårdere konkurrence, så medfører det omfattende behov for maskinel og ansatte, at andelsslagterierne aldrig bliver tilnærmelsesvis så mangfoldige som andelsmejerierne. Andelsslagteriet er indrettet med alle nutidens mest moderne maskiner og arbejder efter de mest rationelle metoder, såvel hvad angår selve slagtningen som udnyttelsen af hoved- og biprodukterne. Alt går så præcist, at der i løbet af en time passerer 90 svin gennem slagtehallen til svalehallen, hvor svinene hænger delt i to flæskesider. Det første stadium på vejen mod det bacon, englænderne ikke kan undvære, og som de misunder os evnen til at fremstille. I 1933 er antallet af andelsslagterier steget til 61. Det er det højeste antal nogensinde, og det bliver aldrig overgået sidenhen. Der er nu 180.000 andelshavere i de danske andelsslagterier. Andelsbevægelsen har vokset sig stor og meget stærk. Når svinet er stukket i et rum ved siden af folden, glider det, hængende med hovedet nedad, videre frem gennem hallen. Først får det en dukkert i skoldekarret, kommer derpå under en meget hårdhændet behandling i hårskraberen, bliver derefter svedet med kraftige olieflammer i svideovnen, fra hvilket det kommer ud sort og røget. Derpå går færen ind i sortskraberen, et meget fikst apparat konstrueret af ingeniør Gerstrup fra København, der har bygget en stor del af landets slagterier, og som selv har gjort adskillige opfindelser på slagteriteknikkens område. Baconproduktionen eksploderer i 30'erne. Der er kommet rigtig mange grise i Danmark. På 10 år er svinebestanden i Danmark firedoblet, og der slagtes i 1933 over 5 millioner svin på andelssvineslagterierne. Det er blevet en industri. Alt, hvad der overhovedet kan bruges af svinet, og det er godt op mod 100%, tages under behandling. Hver ting på sit sted. I tarmrenseriet, pølsemageriet, destruktionsrummet. Slagterierne arbejder primært med at sikre kvaliteten og sekundært med en tvungen regulering af antallet af slagtede dyr, så det passer med mængden, der kan afsættes. For i 1932 er landbruget ramt af meget lave priser på landbrugsprodukter. Den økonomiske verdenskrise i 30'erne får eksporten til England til at stagnere og til sidst gå helt i stå under 2. verdenskrig. Det mærkes blandt andet på Esbjerg Andelssvineslagteri, som bliver hårdt ramt af, at forbindelsen til det engelske marked er afbrudt under besættelsen.
I de vanskeligste krigsår var man i en uge helt nede på at slagte 7 svin. Nu går det betydeligt bedre. Og i 1946 nåede slagtningerne op på godt 50.000 svin. Efter besættelsen bliver handlen med briterne igen en af danske slagteriers største succeshistorier. Men det er et hårdt og slidsomt arbejde for de ansatte. Også på Esbjerg Andels Svineslagteri, hvor nogen har været ansat i både 25 og 40 år. Det er ikke nogen overvældende uløn, vi tager hjem. Vi har ikke akkord i vort arbejde, som det sker andre steder inden for faget, selvom tempoet nok kan være efter det. Men ulønnen er på 111 kroner. Nu er vi der fuldt beskæftiget, og det går noget bedre, selvom det ikke er misundelsesværdigt. Vi har spist gris i 6.000 år, og på mange måder er grisen næsten vores nationale dyr. Vi er gode til at avle dem, og slagterierne har lært de danske forbrugere at spise alle dele på dyret. Så vi i dag spiser gris i mange forskellige afskygninger. Selv vores traditionsrige leverpostej er en forholdsvis moderne opfindelse. Svineproduktionen har, på relativt få år, ændret vores madvaner. Her er det Eksportsvineslagteriernes Salgsforening, der præsenterer tips til at lave en god flæskesteg. Jeg troede, det var flæskesteg, de skulle lave. Det er det skam også. Jamen, de koger den jo. Jeg koger den først i lidt vand med sværsiden nedad. Kun lige så vandet dækker sværen, så kan de tro, at sværen bliver knasende sprød. Det er noget nyt. Det må jeg prøve næste gang, jeg skal lave flæskesteg. Nå, men vi må videre. Flæskestegen skal i ovnen en times tid. Den nøjagtige tid afhænger lidt af størrelsen. Og den skal steges ved 180 graders varme. Jeg må sige, det er en virkelig ekspert i at lave flæskesteg, fru Nielsen. Det er ikke sportsvært, for det står jo i brosyren alt sammen. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Velbekomme. Tak i lige måde. Danmark er verdens førende eksportør af svinekød, og kravene til slagterierne stiger. På Slagteriernes Forskningsinstitut arbejdes der på at fremstille de bedste og reneste produkter. Her ser man på, hvilken medicin man med fordel kan give grisene for at holde dem sygdomsfrie. Man undersøger blandt andet, om fødsel ved kejsersnit nedsætter sygdomsrisikoen, og man ser på sammensætningen af foder. Det fælles forskningsinstitut er et vigtigt redskab for, at andelsslagterierne kan beholde deres position på markedet. Fra andelsslagteriernes begyndelse har fællesorganisationen De Samvirkende Danske Andelssvineslagterier fremmet samarbejdet imellem de enkelte slagterier. Fra 60'erne begynder mange andelsslagterier at fusionere, og Danish Crown og Tican bliver to af de største selskaber på det samlede danske slagterimarked.